charge! Det var det hele værd. Hej alle sammen og velkommen til et kig på Rising Storm Beta. Rising Storm, det er en standalone opgraderingspakke til, hvad hedder det, Red Orchestra 2 Heroes of Stalingrad. Det vil sige, at man kan faktisk købe spillet, og så behøves man ikke at have Heroes of Stalingrad. Men jeg vil faktisk sige, at hvis I ikke har Heroes of Stalingrad, så behøves I slet ikke at købe det, fordi Rising Storm er en del sjovere. Spillet er i beta lige nu, hvilket vil sige, at det ikke er færdigt endnu. Og der er derfor er visse bugs, for eksempel ligesom denne her, hvor jeg er røget ud af min mand og ser ham bagfra. I Rising Storm spiller man enten som amerikanerne, eller som japanerne på en masse stillehavsøer. Og der er faktisk visse store forskelle på de to hold. Amerikanerne har en Grand i de fleste baner, som er en semi-automatisk rifle, hvorimod japanerne kun har en bolt-action rifle. Men for at balancere det, har japanernes bolt-action rifle bajonet på, og de kan lave et awesome bajonet charge, et banzai, hvor de får ekstra liv, jo flere de er i banzai-angrebet, og de suppresser deres fjender, altså at fjenderne får svært ved at skyde, når de er i nærheden. Det er virkelig awesome. Amerikanerne har også en flammekaster, hvorimod japanerne har en morter, som de kan sætte op. Så generelt er spillet rigtig balanceret. Men dog er der også ulige kampe, fordi det her er krig. Så nogle gange vil man som amerikanerne se sig selv løbe op af en strand og blive meget ned i tusindvis. Måske tusindvis. Hundredvis i hvert fald. Men det er også en fed følelse, eftersom spillet er så realistisk som det er. Og der kommer vi til det, som hedder realisme mode. Spillet har en masse forskellige slags modes. Det har Classic Mode, som er forholdsvis realistisk. Så har det Arcade Mode, som er decideret kedelig. Og så er der Realisme Mode, som er det, jeg vil foreslå, man spiller spillet på. Arcade Mode, Realisme Mode, er så realistisk, som spillet nu kan blive, og stadig være sjovt. Man vil blive skudt meget lige i starten, men hvis man tager sig god tid, men man kunne blive rigtig god til at vide, hvornår man skal pushe, og hvornår man bare skal blive siddende i sin busk og vente på, at fjenderne kommer løbende. Og så vil jeg lige snakke lidt om, hvad der gør spillet anderledes for andre spil. Jo, for det første, så kan I se, at det har noget, der hedder Aiming Dead Zone. Det vil sige, at i stedet for, at jeg bevæger mig helt, så kan jeg bevæge gunnen, imens jeg er på min skærm. Det gør det sværere i nærkamp, men også en del sjovere, når du endelig får ramt på nogen. Så har det også en cover-mekanisme, og I kan også se der, når jeg står i nærheden af træet på det klip, der er deroppe, så kommer der sådan noget, der ligner en bipodet våben. Det vil sige, at mit våben er støttet på noget, og så er jeg meget mere, skyder jeg meget mere præcist. Men det har en cover-mekanisme, hvor du kan sætte dig i cover og kigge ud over cover, uden at tage dit våben med op. Du kan også tage dit våben med op og kigge ud over cover, og det er rigtig fedt. Så kan japanerne faktisk også sætte booty traps, hvor de sætter sådan nogle miner ned, som folk kan træde ovenpå. Hvilket også er rigtig sejt. Med reloads og sådan noget, er det især rigtig awesome. Du kan ikke se, hvor meget ammunition du har, og bliver derfor nødt til, hvis du vil tjekke det, enten at lade dit våben, eller holde reloads-knappen inde, som lige der, jeg gjorde der, hvis I lagde mærke til det, og tjekke, hvor mange skud, hvor tungt magasinet er, og på den måde, hvor mange skud der er i. Det er en rigtig fed ting, synes jeg, som mange flere skydespil burde gøre. Men nu har jeg ikke rigtig mere at sige. Jeg har sikkert glemt noget, og hvis jeg har glemt det, så skriv det i en kommentar, så andre folk kan få det at vide, hvis I selv spiller Rising Storm. Og ja, så vil jeg vise jer noget live gameplay, som mig og Peter spillede sammen, hvor det gik forholdsvis godt, så det håber jeg, I vil nyde. Hej hej alle sammen. Det gør jeg også. Vi skal faktisk hen og defend A, tror jeg. Han er på vej hen mod B. Han er ved A. Please, lad mig spawn, vi tager igen.
Sådan, tak. Okay, pas på. Jeg blev skudt derovre på et tidspunkt. Bare ind i bunkeren her. Jeg kommer over til dig. Don't run for it. Run for it! Er du her stadig, Peter? Pas nu på. Jeg sidder på maskingeværet. Hvis du tør at se, så ligger du. Oh fuck, jeg fik tre i en granat. Fedt. Det ser man bare. Jeg tror jeg smider en den samme vej. Jeg er også nok, jeg sidder farvet, Axel. Kan du se noget overhovedet? Ja. Er det ikke rigtigt, du dukker dig, hvis du tør at se, Jan? Jo. Det er godt. De er lige her ved siden af os, Axel. Ja, der kommer en løbende hen. Jeg fik ham, tror jeg. Okay, jeg tager maskinkanonen igen. Ja, han døde. Fint nok. Åh, oh shit, de kaster granater op mod mig. På, mand. Åh, jeg er død. Det var en god runde for mig, det der. Åh, oh, jeg blev stalket bag i. Jeg så en godt løbe ind. Jeg tænkte bare ikke, når de røg. Tror jeg. Toast. Lad den. De er pænt meget bag vores linje nogle gange. Det er ret uhyggeligt, hver gang man hører en, der løber. Det er bare sådan noget, er det en ven, er det en fjende? Kigger sig omkring. Jeg ved ikke engang, jeg fik ham derovre. Det gjorde jeg ikke. Men det gjorde jeg der. Fragnates, det vil jeg gerne have. Close to 20, det er ikke godt tømme det. Så røger vi længere frem her. Nej, det var sgu da ikke meningen. Fanden min gun her. Hjælp, jeg kom til at smide min gun for et japansk våben. Det var dumt. Vi har trykket kontrol for at heale mig selv. Ja, det var pænt dumt. Nu må jeg jo bruge det her, altså. Nå, jeg har stadig min bar. Fint nok. LOL. Den er selvfølgelig ikke glat. Det er jo ikke så smart. En, to, tre. Jeg har haft den anden bonus her. Nu gør den ikke, men jeg fik ham med håndpistol. Det gør der pænt over sådan.
Jeg hører en, der skriger, og så vender jeg mig op bagved, så står der en! Nul. Vi vandt. Hey. Nice. Skydning herovre. Kære. Så den du. Se, what? Bedre ved de her. Det kan jeg se at gøre her, det er en eller anden måde, at lade dem vel
tjekke om det er det. Squad leader 4, why are you calling in coordinates? We don't have commander to hold artillery and such. Deres våben. Så det pling. Og det var sgu også på tide, mand.